In this thrilling matchup, Sofie Rosig and Jelena Boken step into the ring to prove who truly deserves the crown of dominance. Indtil 54 kilo. Hun har bokset 2 kampe og vundet begge 2. Så giv et bifald til Sofie Roshav! Kampen står af Søren Saumann, Torben Seemann Hansen og Lars Jepsen. Og i ringen, giv en hånd til kampleder Jan. Rosig displays incredible ring IQ, using sharp footwork to control distance and land clean shots, while Boken charges forward with relentless aggression, shaking the crowd with every punch. The audience roars as the tension builds, neither woman backing down, both hungry for victory. Hektisk start er det blevet til. Boken venter ind. Og så etablerer jabbet med det samme. Tydeligt at høre. Oliver Møllenberg ringer, nu skal jeg passe på overhånden. Man kan se en af de svagheder, hun har. Og så kan hun stå lidt højt med hænderne nede. Baserer sin defensiv på benarbejdet for det meste, ikke blokeringer. Her ser vi altså igen. Man kan langt mere boksning end Boken, kan vi ellers se, at Trone har fået godt ramt på serberen til kroppen allerede. Der er et helt andet tempo over Roshavs boksning. Fin ro for Roshav. Bevæger sig ind med små bevægelser, finter, setups. Og så at slå de tunge slag. Der kommer det overhugget også med. By the final round, both fighters are bruised but unbroken, delivering an unforgettable performance that defines true warrior spirit. Ryster på hovedet, der Boken. Og kampen bliver stoppet. Hun fik på tuden. Ej, må man sige. Så hun forsøgte at gøre det kamp. Ja, og kamp blev det. Men Roshav var smart. Tog et skridt tilbage. Og mine damer og herrer, giv begge bokser et stort bifald. Og vinder på teknisk knockout efter 1 minut og 54 sekunder i første omgang. Sofie Rosig dominates the ring with skill and power, securing a stunning victory in an unforgettable women's boxing showdown. Jeg står her med Sofie Roshav, som har leveret en fremragende præstation. Stort tillykke! Tak skal du have. Det var godt at være tilbage oven på en skade og levere den her præstation. Det er jeg rigtig glad for. Jeg synes, du imponerede din udvikling. Du var rolig. Gav dig god tid. After her incredible win, Sofie Rosig smiled brightly in her post-fight interview, expressing how truly happy and proud she felt, thanking her fans and team for the amazing... Kan du sætte ord på den udvikling nu? Har du været kendt mest som en hurtig ind-ud-type, men du satte dig dybt ned i benene, slog hårdt, og når du så havde fat i hende, så du også op til kroppen. Ja, det er noget, jeg har trænet meget på med mit team, at nu hvor jeg er gået fra amatør til prof, så skal jeg længere ned i benene, og jeg skal til at slå hårdere og have parade længere op. Og... Jeg kan se, du nåede lige at få en enkelt en på øjet der. Hvordan var det at møde en lidt større bokser på papiret, skulle have en fysisk fordel? Det synes jeg ikke, jeg kunne mærke. Jeg synes, jeg var klart stærkere, end hun var. Bestemt.